Jeg er jo, og det lyder muligvis paradoksalt, jeg er jo selv et rovdyr. Blandt kvinder. Jeg går ofte i de syge og svage. Hvis de halter lidt, så kaster jeg mig over dem. Skal ikke undervurdere Frank Varmen. Det bliver man gravid af, hvis du forstår sådan en lille en. Jeg læste for faktisk et godt stykke tid siden i Alt for damerne, og det er ikke flår overhovedet. Det lå simpelthen bare åbent. Jeg kom lige gående forbi. Nå, hold klar. Der stod, at det var lægebrevkassen, der interesserer mig utrolig meget for, meget spændende. Der stod, at en orgasme kan vare i 10 sekunder. Hold da op. Må jeg som lægmand sige. Det spørgsmål, man selvfølgelig stiller sig selv, som popper op, er, hvem er det nu lige helt nøjagtigt, der tager tid? Hvad fanden er det for et bizart, ulækkert sceneri? Hvem står med stopuret? Foregår det sådan her? Det er godt der. Undskyld lige et øjeblik. 3, 4, 5. Det er godt det her. Det er virkelig dejligt. Du er guddommelig. Jeg er helt væk. Det er dejligt. 8, 9, 10. Flyt dig. Se, ja. Jeg opdagede sidste år, det er der mange af os, der har prøvet, at jeg har fået en lille vintervorm. Om en lille ting, der sådan ligesom sniger sig ind på en. Og jeg har sådan set lige været inde i en tøjforretning, fordi jeg leder efter noget løgnagtigt tøj. Noget tøj, der kan skjule en vintervorm. Jeg gik ind i den her tøjforretning, og så spurgte jeg, hvad kan vi gøre ved den her? Jeg har nu fået udleveret en nøgle til kælderen under Stig P, hvor jeg kan få lov til at gemme mig i juni, juli og august, og det er jeg utroligt glad for. Der er selvfølgelig en grund til, at man opfører sig som en idiot og leder efter løgnagtigt tøj, og det er, at jeg sidste år havde en utrolig væmmelig oplevelse. Sidste år, jeg var blevet lidt buttet, så tænker jeg, Frank, for fanden, du er 29 år gammel, du kan da være fuldstændig ligeglad med, hvad andre mennesker mener om din krop. Det var lidt naivt. Jeg løb ned på Bellevue Strand, og foran 10.000 vis af mennesker, iklædt en lille tanker i øvrigt, skreg jeg, min krop er god nok. Ja, jeg er lidt buttet og lidt bleg, og hvad så? Der skete der det forunderlige, at en kvinde helt tæt på mig udbrød. Han har jo ret. Den er smuk. Og folkene omkring hende stemte i. Han er jo buttet og smuk. Og jeg lå mit blege, let overvægtige læme danse ned langs strandbredden, mens optoget bag mig blev større og større, og folkemængden genlød. Han er buttet og smuk. Han er buttet og smuk. Der hentede det, at en lille dreng trådte frem af mængden, pegede på mig og sagde, han er jo fed og grim. Og en muskuløs mand tog ordet, pegede på mig, mens han tordnede. Fede! Du har narret os! Når jeg forstod min hellige brødre, jeg brød hulkene sammen og søgte tilflugt bag klitterne hos campingfolket og de andre spedalske. Og de tog mod mig. De tog mod mig med stor kærlighed. De bænkede mig ved af deres plastikklapbord, og en dejlig muslingevindmølle piskede i vinden, og en lille havenisse blinkede til mig, og en gigantisk fed kvinde kommer hen til mig og siger, vil du have en grillet frankfurter? Og jeg viskede taknemmeligt, ja tak. Til da vidste jeg, at jeg var kommet hjem. Tak for mig, det har været en fornøjelse at optræde over. Det har været en fornøjelse at optræde for. God aften. Du kan blive parkeringsvagt eller landevejsridder. Det er det, du kan blive, ikke? Og mange bliver så landevejsridder, fordi der kan man bestemme sit eget navn, ikke? Altså, det er sgu sjældent at møde en parkeringsvagt, hvor der står snotskæg heroppe på.
Fuck dem. De går med kniv, og de stjæler vores damer. Jeg mener, er det bare mig, der vil være godt træt af kokke, eller hvad?